Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne pump fra Tamaris. Super flot pump, og hvis man vil have lange ben, så får man en garanti i den her sko. Den er lavet i koralfarvet materiale med en fin lille sløjfe her foran, og peep toe, det vil sige åben tå, så man lige kan se neglene her. Så flot med en grøn neglelak eller en anden pangefarve til. Ser på halen, kan vi se, at den er meget høj. Men der er også et utroligt tykt plateau hernede foran, så den virker altså ikke nær så høj, som den ser ud. Det er det samme, som lige at skære 3 cm af her på hælen. Super flot. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.